Ja, så tager vi afsted her på en tur, og der har vi Gunnar med redningsvest. Hvor skal vi hen i dag, Gunnar? Vi skal op til en landsby i en speedbåd, og så skal vi sikkert være meget våde på vejen hjem igen. Det er i hvert fald, hvad de siger. Okay, er det noget, du glæder dig til? Ja, ja. Nå, det bliver spændende. Her må vi høre om, vi laver en opfølgningsvideo, når vi kommer tilbage, om det har været spændende. Og det er så nogle af de andre deltagere. Børn og en ældre mand på 66 år. 70. Han hedder Bob. Ja. Så har vi floden. Og der har vi den lille hurtiggående speedbåd. Og vi bliver våde, siger de, fordi de laver nogle smadre og hurtigere drejninger. Og det var første afdeling. Slut.